Velkommen til Jelling Kirke. Jeg hedder Christian Bøger. Nu skal vi ind og se kirken. Vi skal blandt andet ind og se, hvor Gorm den Gamle ligger begravet. Vi skal se, hvordan kirken blev udsmykket for 10-12 år siden, blev helt ændret. Så lad os gå ind for og kigge nærmere. Nu står vi ude i våbenhuset i Jelling Kirke, altså her, hvor man kan sige kirkens entré, her hvor man i gamle dage lagde våbnene. Men en af de ting, der er herude i våbenhuset, det er sådan en præstetavle. Det vil altså sige sådan en tavle, hvor man har skrevet de præster op, der har været her ved Jelling Kirke. Og for 10 dage siden blev jeg så præst her i Jelling Kirke, som den 28. præst efter reformationen. Nu står vi nede i det, der hedder tårnrummet, og hvor orglet jo også er. Og så er der noget af det gamle inventar fra Jelling Kirke. Der er blandt andet de her 7 figurer, som man mener er fra ca. 500-tallet. Og den mest kendte er måske apostlen Peter, eller disciplen Peter. Han var sådan leder af disciplene, og det var også ham, der dengang Jesus var død og opstået og faret til himmels. Det var ham, som sådan blev leder af kirken. Og derfor udstyrer man ham tit med nøgler, fordi Jesus engang sagde til ham, at dig giver jeg himmeriges nøgler. Op til årtusindskiftet, år 2000, der besluttede man, at Jelling Kirke skulle restaureres. Og der fik man en billedkunstner, der hedder Jørgen Larsen, til at stå for det. Og hvis man kigger herned i gulvet, så kan man se, at han har lavet en udsmykning, som strækker sig helt oppe fra alteret. Så hvis man bevæger sig sådan op i fugleperspektiv, så kan man se det som et ret stort kors. Og der er selvfølgelig mange tanker og teorier og tolkninger om, hvad vi skal lægge i den her udsmykning. Og hvis man sådan kigger ned ad gulvet der, så bliver det meget bølgeagtigt. Og man kan jo sige, at i kirken og i kristendommen, der spiller vandet en ret stor betydning. Og måske er det det, kunstneren har tænkt. Vandet som det livgivende, der løber, ja, måske fra alteret og ud i verden. Dåbsvandet ligger der selvfølgelig også. Og hvis man kigger rundt på de nye vinduer, der kom i forbindelse med år 2000-restaureringen, så kan man også se, at der er en bevægelse i dem, som i nogle af dem i hvert fald, som minder noget om vand. Harald Blåtands far, det var ham, der hed Gorm den Gamle, og som sådan er den første konge, man rigtig kender i Danmarks historie. Men så skete der det, at da Harald så var blevet kristen, eller så har man en teori i hvert fald om, at så har han nok tænkt, at det var godt at få faren lidt nærmere, måske ligefrem helt ind i kirken. Men i hvert fald så er teorien den, at Harald han fik sin fars jordiske rester gravet ud af gravhøjen og sat her ind i kirken. Og det er markeret med det her lille sølvagtige stykke, der ligger nede i gulvet her. Her har vi så Jelling Kirkes prædikestol, og prædikestolene kom jo sådan for alvor ind i kirkerne efter reformationen i 1500-tallet, hvor præsten begyndte at prædike på dansk. Og det var jo før der var mikrofoner, så for at man kunne være sikker på, at præstens prædiken blev hørt, så hævede man prædikestolen lidt op, så alle kunne se og høre præsten, når han prædikede evangeliet. Nu står vi oppe i den del af kirken, der hedder koret. Og noget, som man har fundet sådan i tidernes løb, det er nogle af de her kalkmalerier, som man kan finde rundt omkring i danske kirker. Og de forsvandt sådan med tiden her fra Jelling Kirke, eller blev overkalket. Og så har man prøvet at restaurere dem, sådan at de her, som er på nord- og østsiden, det er nogle, hvor man har forsøgt at genskabe nogle gamle kalkmalerier. Og så på den sidste væg, der har man simpelthen fået malet nogle nye i 1920'erne. Og så